Det går lige tilbage. Det er meget godt, det skal have. Han der. Hun der. Han der er sådan ret vildt. Ja! Hvorfor svækker hun? Hvor fanden har du sagt, at du skal på el? Det er så smukt mere. Nej! Jeg skal ikke tage det. Det er bare den, man har. Hvor fanden er du her? Bare sig, at du ved, det giver mig en chance, ikke? Okay, jeg er der en. Slap af! Hvor er det dårligt, Maja? Den skal være der! Jeg skal ud ved. Rigtig gang i den. Men klokken er kun 5, lidt over 5. Gå lidt langsomt. Spilleri. Skal du falde bjørn? Hjælp! Hej Brian, hvad synes du om AM Game Party? Ja, i øjeblikket synes jeg, det er meget fedt, ikke? I øjeblikket er jeg med at smadre og... Holder destruktioner, mor! Jeg sætter mine eksperimenter på, hvad jeg kalder sjovere vold i gaden. Nu kommer jeg hen til en helt uskyldig tv-station, og fordi de ikke sætter lazi, så har jeg lyst til at smadre den. Jeg kan godt kæmpe og stille dig og griner. Så lad os lære den lige tv-bil, ikke også? Jeg kan godt tænke lige kæft. Så er der sådan en hus, ikke også? Der sidder der 20 pakker inde i, ikke?
så det skal også bare dø, ikke? Jeg bare tænke på, om du er mørkgrøn. Det er sgu ikke for nu, ikke? Det gider jeg ikke snakke med dig mere. Nej, tak for det. Hej. Brian, kogt. Skub af. Skal også se her. Og hvad laver du så her, Peter, på AM Game Party? Jeg laver dig faktisk computerhistorien, der slår til igen, ikke? Fedt da. Kort Ellie. Vågn op, Ellie. Du står og sover, Ellie. Hold det op, Ellie. Se jer det her ved et fremragende eksempel af en idiot her. Ja, og vi siger velkommen til fars computerhistorie. Og det her, der har vi starten på den næste konkurrence. Hvem er det, der sidder her og prøver på at... Det er Kasper! Det er mig. Nå, fint. Det var flot, den her film. Det er selv som min psykopower. Ja! This is the time! Fortæl lidt om, hvad du laver. Jeg er ved at designe min super seje holddragt, og nu skal jeg over og teste Bjørn, så jeg ikke skal snakke på det. Okay. Ja, så er det semifinale tid. Bjørn skal teste, og vi er alle sammen bedst. Og her har vi AM Game Party's mindste computer. Og hvad laver Maja? Han midter ikke. Han taber. Han midter. Nej. Det gider jeg ikke engang at koncentrere mig om. Det var for dårligt. Og hvad er det for et genialt spil, jeg ser på? Ja, det er Grønne, det er mig. Kan vi lige få fortalt lidt om Warlords, hvordan det går ud på? Goddag. Ja, altså først så tager du en mand, ikke også? Og så render du hen i en anden mand, og så slagter du ham og myrder ham og smadrer ham og alt muligt andet mærke. Det er virkelig actionfyldt ud. Ja. Og her har vi det mest actionfyldte spil i hele. Kan vi lige få at vide, hvad det er? Du skal se, nu banker jeg mod den, siger det. Vel et! Ja, det er godt stadig nu, det. Det er slet ikke sjovt, det her. Kan vi få en kamp? Ja, og nu har vi en match. Se, han tør ikke. Ja, det er godt, det er fedt. Og hvem har vi her? Der er vi Karl står her og ser meget koncentreret ud. Og hvem har vi på den anden side? Severin, kig lige. Han er jo kedelig. Nej, en idiot. Ja, vi får lidt nærbillede af. Ah, hvorfor? Det var svine. Hey, kom der. Ja, kom lige med den. Hej Claus, skal du fortælle lidt om, hvad du laver? Hvad laver du, Claus? Kan du ikke fortælle, hvad du laver? Nej, jeg er slå. Kan du godt høre, ikke? Ja, okay. Bare se det. Ja. Lige sige, så er det Jamies lyd. Og her ser vi Bjørn og Kasper gamble her. I lyder af reserver. Ikke mere. Hold kæft! Det drejer sig om ære og prestige og nogle skaldede penge. Det ser meget spændende ud. Vi må lige se spillerne. Her har vi Kaspers nakke. Det var da interessant. Det er ikke min hjerte. Og så herovre, der har vi... Pisse af! Der har vi Bjørn. Hej Bjørn. Kan du ikke sige hej? Kan du ikke holde kæft, eller give dig knæene også? Og en meget grimt der. Meget koncentreret. Ja, det er ikke kommet ud. Ej, var det flot. En grim film. Og der er ingen, der gider se den. Det ved man, det kan være. Den knap skal du ikke trykke på, Peter. Så, skub af. Nogen er underminering. Ja, bang. Men team har desværre et problem med at ramme. Hvad med flyet? Nej. Det er vist. Spil! Nej, det er sandt. Hvor fanden vil det så ikke noget? Det tager sin tid, det her, synes jeg. Synes jeg også. Nu skal vi våben her. Nej, det er sandt, det er springer. Nu er han her. Det ser vi en rigtig ekspert komme til. Ja, ja. Altså, jeg har kun 90 minutter bånd eller noget lignende den retning. Der er ikke engang 90 minutter fra starten. Ja, der står
står bare og optager, og så sender han med. Nå, så viser jeg dem om at smadre nogle huse i stedet for. Hej, Vokola. Det er meget sjovere, det her. Og hvem var den nar, der sagde det? Han lurer der! Gå nu væk. Hey! Han vil ikke kigge den anden vej. You are under arrest, turn around. Skub af. Sgu da ikke dig. Jeg er en sodavand! Her ser vi et overfald på film. Uden sværten. Og vi åbner døren. Han har myrdet mig! Ja. Pingvin! Det er slet. Kutteklædte strikes back. Når vi ikke har noget at skrive med. Har du noget at skrive med? Mange af det der koster. Det koster en god sæt af penge. Den laver man til. Det er ikke spille på det der. Hvad koster en brud, Claus? Hvad koster en brud? Det er ikke skid.
Ja. Godt. Bjørn, hvad for land må du være? Bjørn, de dumme det. Hvad kan du være? Du kan være Bjørnland. Det kan godt være. Og her ser vi Brian Mønkers opstilling. Jeg ved, hvad man er. Jeg bliver nødt til at zoome ind. Det var ikke nogen, jeg kendte. Vi fremhæver nummer 11, Timo Flug, giver stjernespiller, så på skærmen med os i dag. Hvem er den idiot, der står der og snakker, var? Han var der medkommentator. Nå. På jer. Hej Dennis, du må godt vente op. Dennis. Hej Dennis. Hej. Hej idiot. Tjek lige den idiot derovre. Ja. Nummer 1 kamera. Jeg vil have Bjørn til. Får vi snart indvendigt. Vil du også se min hat indvendigt? Nå, det vil jeg ikke luft til. Hej! Der var lige en drøvelbasker der. Goddag, Brian. Skål bag! Ja! Opgivet af idiot. Kan du se det er ikke? Nej, jeg kan gå væk med den finger, det skal jeg nok ikke se så meget, vel? Og jeg ved Tommy og Claus Olsen, der gamer mod hinanden. Hvor er det til? Nej, krop! Altså, det er skudt den, eller hvad så meget, det er oplagt. Så Claus, så skal du være der. Det skal du være der. Og en actionfuld scene, vi hører dem råbe og skrige. Så. Hvad er den
Claus. Ja, den er der. Siger det hver gang jeg har bolden. Og til siden af kan de ikke finde ud af at score mål hernede, ikke? Så nu går jeg snart. Claus har bolden. Claus har bolden. Sejr Arne, hvor? Sejr Arne. Ja, Claus har den er der. Jamen, det er med streger over det. Sejr er det min! Og hvem er det? Hej, Brian. Brian til over, mand. Og her har vi Peter og Kasper i en vild kamp. Yes! Jeg kan overhovedet ikke se målet. Jubi! Sådan du! Og der var næsten mål, og Peter står i en vej. Lad os få ham fra en anden vinkel. Ej, vi tager vinderen i stedet for. Kan I få en vinders? Ja, et vindersvin. Smukt. Ja, ja. Ja, ja, og der er en idiot, der vandt mest over i Sensible Soccer. Hvad var det nu, vi blev enige om? 7-2! Heldig var du. Det var bare heldig. Jeg var super mega god, og jeg kan ikke se, når jeg går baglæns. Nej, det kan du ikke. Og her har vi det mest actionfyldte. Ønskejobbet. Action. Der har vi de sidste afgørende kamp i Street Fighter. Lad os se, hvem de vælger. Okay. Du vælger blå. E-Honda imod Dalsim på Blanca Stage. Charles Sim. Undskyld mit korrekte engelsk. Beklager. Ej, skifter diskette, tror jeg ikke. Han er fed og stor. Og Brian Andreasen er E-Honda gået fra. Og Brian Mølgaard er Blanca. Nej, ikke Blanca. Dalsim. Undskyld. Det kan godt. Nej, det skal jeg ikke. Alt suge. Giv det god tid. Hvad bliver det så? Hvad? Nu har du ham. Trafikfejl. Nej, ikke til noget noget. Yes. Det var nok ikke. Og klar suge at lave. Hey, vi slås I to for sjov, eller er det? Nej, det er den anden. Final battle her, du. Life and death. Ja, for anden gang her. Ja, for anden gang. I replay. Ja, gå nu med. Hvem er vel? Hvem er du? Det er jeg. Jeg vil lige skal op til dem her. Ja, jeg skal spille ham. Det er nu værd. Få en til at tage kameraet. Du får dig til fodbold, mand. Så er der en, der har slået dig til. Det er grafikfejl, så jeg så. Hvor meget var jeg til, dreng? Var det 5-0? Nej, 4-0? Der er 4, der ligger bagved. Vinder, Brian vinder. Ja, Brian vinder. Det er godt. Det er Der er Honda. jo. Det er også fed, ikke? Nej. Stor røvhul. Kom nu hurtigt. Hvor mange så er det? Tæv nu hinanden for helvede. Det der kan vi prøve på.
4 mål for meget. Ja, det er mere selvfølgelig. Ja, det er godt. Alt har røget med tæt der. Nu har der... Vi skal klare ham. Banker der, hvis du ikke klarer ham. Hvem er det? Du har det. Andreasen. Nej! Så er det næste sted. Det er tæt. Kan det fleste mennesker ind i kampen? Yes! Okay, vi laver en lille. Skal vi spille en gang? Yes, og vi har vinderen. Ja, Må vinderen rejse sig op? Next game, man. Vinder han. Final battle. Coming up. Det er stille videobånd. Vinder han jo. Ja, Brian vinder. Ja, det er... Den han går med den lige med. Det tror jeg også. Ja, for en af bare. Jeg tror også, at Andreasen han bliver glad, fordi han vinder på i Warlords. Hvis han vinder i den her, og så hvis han også vinder i Lotus, så har han chancen. Jeg har allerede givet Det er ikke dig, jeg tænker på. Nå. Ej, fuck, mand. Det kirker, det andet kan ikke trække fremad. Ja. Det andet det knirker, og det der det er bare sådan. Det andet der er lidt slags ting og sager. Det er også det eneste, jeg kan klare med. Jeg kunne se, at begge to havde et. Ja. Prøv at lave en pande, jeg hører. Begynder det, for ellers så vinder han også i Warlords, så får han 2 til at sejre. Hvad siger vi når meget lukket? Ja, men Warlords. Så har han også i Warlords. Ja, jeg vil ikke lide at vide. Du skal snart pakke sammen. Pakke sammen? Ja. Jeg har også i morgen. Jeg går lige ned her. Hvorfor ser han så underlig ud en gang imellem bare? Hvorfor skal vi pakke sammen i dag? Der er fejl her. Der er fejl her. Men jeg har lige nok til i morgen også. Fredag kl. 12 i morgen har jeg også. Det er okay. Nå. Hvorfor ser jeg, at du skal pakke sammen i dag? Senest så kommer jeg til lort der. Det var røvhul, pik, mand. Hvorfor tog I ikke en kamp, der var færdig og løber lige? Ja. Det er den der. Okay, så tager I en omgang til for at se, hvem der vinder. Jo, men nu er det tabt den anden. Vi må lige filme vinderen her.
kan vi se den taber derovre. Taber du? Jeg kommer lidt bedre end jeg alle sammen til sammen, mand. Marco, det er på hold, der var så det. Og det er sådan en halv Og vi jagter læreren, der flygter. Kan vi vide, hvad han skal ind hos alle? Nej! Blackstar, jeg synes, jeg har hørt lidt om det. Nej, slet ikke. Det var ikke. Og her har vi Bjørn og Brian Mølgaard op i sidste kamp her i Lob. Jeg er slet ikke. Hvad med I? Det behåbede to. Blackstar. Ja, og hvad så det der spil? Jeg har det der Warhammer, ikke? Hvad hedder det? Blackstar. Eller sådan noget, ikke? Ja, Blackstar. Nå, men alle de andre, som er i det og den slags. Ja, og som vi kan se, er hver ude for ahead, og Brian ligger lige i bagdelen på ham. Kort sagt, ja, der bliver smidt et par bagskærme. Jeg gør der. De går nu rundt i det første eller andet sving. Jeg kan ikke helt tage den. Jeg har ikke bevæget sig. Det er en anden sving. De holder stadig afstand. Samme afstand over køkkenet. Det tænker jeg. Du vil med Sentinel Shock, ikke? Jeg vil lige igen på at spille det, ikke? Det er ikke samtidig igennem. Jeg var rundt fra den sidste dag, ikke? Den samme score, ikke? Så jeg tror nok, jeg vil glue lidt. Hvem fører? Bjørn fører. Hvor skal jeg have? Au. Hjælp! Til løb nu. Du har nok bare et indhængter, det troede jeg ikke kunne. Wow. Jeg er bange ind i for mange ting. Afstand nu. Han kommer til på igen. Afstand. Overhaler. En overhældning. Hvem er der det glade publikum, vi har her, hvor vi ser? Glade publikum. Vi holder rigtig meget med ham. Ja, og det var med. Altså ikke særlig med. Twilight coming up. Ja, 29. Hold kæft, 20. Haha.
de rigtige mennesker. Kan vi lige få den igen? Jeg er altid meget flink. Og hvem vandt? Det gør jeg. Nu fører jeg. Og den samme Hvad var det, du store sagde? er... Vi tager ikke point. Nej, men altså, nu. Hvad er den samme? Hvem vinder? Lad os se. Jeg tror ikke engang afgørelsen anfalder her. Den er Brian god til den her. Hold op. Ja, det siger jeg også. Jeg fik af helvede dårligt. Måske noget. Hold op. Hey, hvem fører? Ja. Og Bjørn fører igen. Jeg synes, det er for meget. En Brian er bagefter en Bjørn. Ja, en bil ikke er i gang med Bjørn. Kan vi ikke få noget muntert publikum? Jeg synes, det er lidt kedeligt at høre på. Men det er dejligt. Ja. Brian, hold din kæft. Skal jeg høje min kæft, men det er måske ikke mig, der så bliver pustet i øret, ikke? Au, han slår mig også. Jeg kommer lige. Jeg er lige ham der hedder Morten Svendsen. Han hindrer mig i at filme vinderne. Og det kører sådan her. Det er, hvis de bliver trængende. Hold nu op. Undervejs. Ja, så kan de holde ind til tiden, ikke? Jo. Ja. Smadrer dig derude med en. Ja, hver time ellers bliver du diskvalificeret for alt, hvad du overhovedet har deltaget i. Jeg er færdig. Så bliver du bare skudt. Viser sig i overhældning, og det viser sig, at Brian fører i øjeblik. Brian med den førende styrke, han tager endnu afstand. Werewolf er meget heldig, han når lige at komme over målstregen. Og vi hører vores fans. Hvorfor ham, der kører bag os? Jeg bare kører der. Han løber tør for tid. For helvede, hvorfor skulle jeg også komme derud? Så ligger Ja, og må vi få en kommentar fra vinderen ved vinde. han har flere point. Lidt væk. Bjørn, vi skal overspille. Brian. Ja, jeg har flere på, ikke? Jeg vandt. Nogle kommentarer. En til. Hvordan føles det at netop have vundet 2 konkurrencer? Så som vi siger, Street Fighter 2 og Lotus Turbo Challenge 2. Tillykke. Selvom jeg har vundet, jeg synes, jeg er meget godt klaret. Hvordan jeg så ikke gjorde det, det ved jeg ikke. Hvad står der? Ej, så.
Du er for tæt på. Vi er her direkte. Lidt op for lyden. Skru op for lyden. Ja. Ja, og så den højtageren, så skal vi se, det var allerede sket. Vi er her direkte ved finalerne i Sensible Soccer, og det er Tommy mod Brian M. Det er Tommy i hele landet. Hvilken farve er hvad? Jeg er mig. Morten er ham. Okay. Han er ham, og han er ham. Hvem er det, der trækker nedad? Det er en luder, og vi Og hvem er hvid? Hvem er hvid? Det er jeg! Okay. Det er Tommy i hvid og Brian i blå. Og Brian i skarpt angreb. Ej! Ui! En herligt nej! Tommys målmand tager et megalos, hvis det var han. Ja, det var det. Og Tommy! Yay! Ui! Det er nok sundt med Tommy, men jeg har overhovedet ikke med lidenhed mere end den dumme. Fordi ja, så skal vi ikke komme ind på det her. Så, Brian, du må godt vinde, selvom jeg har tabt til dig også. Ui! Et herligt, farligt, dykkende skud fra Tommy og hans rækkede ben. Tommys målmand laver en pragt redning. Den ene og Brian er der. Tommy er de hvide. En herlig chance. Dog lidt for spild. Rigtig engelsk fodbold. Dejlig lang spil til Sverige. Ja. Ui. Publikum jubler. Juble. Han kommer stærkt igen. Nej, ui. Så har vi et reklameindslag. Nå, ikke. Vi afbryder nu transmissionen for at... Og I virkelig medtagelse. Vi husker at bruge deres washing go i dag. Ja, men... Og alle børnene brugte washing go. Alle børnene havde råt hår. Undtagen Joe, han brugte washing go. Og nu til lidt reklamer. Top Harbo. Lidt baggrundsstøj her. Kameramanden kører sig i næsen. Det er interessant tema. Nu kommer der sådan nogle sjove pulle inden, der man ud på håndtiden. Okay. Og det var halvleg 0-0 ved pausen. En hyldigt reklamer. Topform. Ding. Topform. Og det er altså anden halvleg. Det er Tommy, hun drikker altid topform. Og vi er tilbage her efter reklameindslaget, og anden halvleg er lige begyndt. Direkte fra... Sensible Soccer-finalen ved AM's Game Party i 93. Stillingen er 0-0 til Tommy, og vi fortsætter. Et herligt skud af Tommys underlige angriber. Givet knægten tab. Er du ude? Det er klart. Ud med svinet. Kort. Nej. Det har ham, der har den. Det er Tommy i angreb. Thomas spiller i sig godt på banen. Nej! Og der er målspark til Brian. Nu kommer det her Tommy. Den uheldige hest. Godt på banen som bag skærmen. Det vil sige ikke videre godt. Et herligt angreb. Nej, der bliver brudt. Et kontraangreb med modstanderen i bolden. Ja, det var sagt. Ja, okay. Min stemme kom til det. Lad os grimme os, Tommy, på dine vegne. Ja, din grimme. Kolonien er i den retning. Kør. Ja, vi grimmer os. Nej! Kun en halv millimeter fra stolpen. På et 14-tommer pause. Ved du hvad? Tommy, han kan ikke grimme sig mere. Han er så grim, som han kan blive. Et meter måske. Skal vi have en afgørelse, eller hvad? Skal vi ikke have en afgørelse, eller hvad, spørger vores kameramand? Det skal vi nok ikke. Andersen. Det er god mig, ikke? Det er kameramand. Kort. Den første store chance på Brians side i denne halvleg, også den eneste. Det er jo logisk at spille først, ikke også? Og Tommy går til angreb. Men der bliver brudt. Nej. Og løber han den ud. Han synes, at baglinjen var meget flot, så han vil studere den nærmere.
desværre så glemte jeg var med i det. Jeg har fået fingrene i stikkontakt. Desværre sidder de fast. Nej, vi har fået slukket for den, og Nu kommer jeg har fået en ny. ultrafikopvisning i Electric Boogie. Men det er en flot 14-tommers fodboldkamp, må vi sige. Der er dømt fejlmark. Og kampen er slut. Der er ekstra tid og forlænget spilletid i denne finale. Mellem Tommy og Brian. En uhyggeligt spændende kamp. Ja, det er godt. Og det er ASM, som kommer ud igennem i stedet for Ja. Mens jeg står her med en mufkatar, den henkogte, så... Han er nu udkogt, men altså hvor... Ja, så kan vi spørge ham om, hvordan Hvad er det for fodbold? Ja, nogen af der så den der, hun er gymnastikopvisning. Ja. Men du ved jo, forskellen på struttespil, det er det samme. Så er det højre ben er lige langt, ligesom det venstre. Man kan også det på strut. Det er ikke en lige lang. Så er det højre, og det flagstang, der er lige tydeligt, især på midten. Et herligt andet. Det er fra 3, 6, 4, 4, 6, 4, 4, 6, 4. Kom her, skål! Selvmål! Ja. Det er vel nok genialt. Jordan Daniel. og det tyder meget. Så har vi hørt 2-0 her i finalen. På forlænget spilletid. Det er ekstremt spændende. Jeg tror, vi kan kåre en ny AM. Der er spillet 103 minutter, men der er en halvleg endnu. Det er uhyggeligt. Publikum brækker sig af spænding. Ja, en kæmmer, vi er sølet til på Ja! Og det er Tommy og Kiki. Jeg tror, vi skal sætte den her tag, hvis det ikke var noget. Ja. Vil du give op, eller vil du bare fortsætte? Kommer ind i stedet for Det var sådan en Hvad laver du, dit kvej? meget sådan en udskiftningsspil. Ja, det er Så skal det ikke løbe så langt. udskiftningsspænden bliver kørt ind. Ja! Nej, hvad fanden. Og lad os skære. Straffe! En reklame for piratkopier. TV Sport Basket. Ja! Vi fortsætter kampen her. Piratkopier på tilbud. Gerne radio. Vis endelig ikke dette til politiet. Det er lyssky. Hvorfor har vi ikke så meget lyser? Et herligt skud af den blå. Jeg mærker til Snyder-højtalerne. De er ekstremt flotte. Denne udsendelse er nemlig sponsoreret af Snyder. Og det er en det er Tommy. Tommy, må vi så se det glade vinderansigt? Han er genial. Det er fantastisk. Skide godt fede. Det var også nogen, der transmitterer Fra AM. Ja, farvel. Tak for i aften. Det er på de elegante Snyder-højtalere. Men det var sponsoreret af Snyder i samarbejde med Amiga. Ding, ding. Og det er et eller andet. Og vinderen, der vandt 2-0 over væk. Ja. Og den har en anelse idé om, hvor vi skal tage den til. This game was brought to you by Amiga Medias. Jeg overrækker her nu. Tommy sæt super seje diplom og beholder pengene. Ej, du må også godt få penge. Zoom ind på de her penge. Ja, han fik den. Ligesom jeg ikke kan se dem på papiret, vel? Nå, det var sødt for dig. Også zoom ind på papiret. Ja, det er også læseligt. Det er det. Det var med computerskrift, jeg har skrevet. Next. Hvad med det? Nej, det står ikke noget navn på. Det var jo. Det er Dennis. Okay, så overrækker jeg også lige nogle penge til jer. Kom derovre. Simpelthen dumt sviner vinder 3 konkurrencer. Det er sådan, der er gode chancer, at vandsporter så er vildt. Men bortset fra det, så bliver vi nødt til at give det.
102,5. Det var forkert. Så er det ikke roligt. Så må vi også lige finde noget super i. Ja, så er det dog stille, knægt. Forkerte type. Hej så. Så var jeg tænkt på, hvorfor han stod og filmede mig. Så kan jeg godt være, at... Det er jo... Kogt! Først vil jeg næste starte. Nu vil jeg næste starte. Også med skogt. Ja. Nu ser jeg ikke. Hvem var ham der? Ja, halløjse, og velkommen til Fars Computerhistorie. Vi er direkte gået i luften med AMTV, og vi vil gerne byde velkommen til vores sponsor, herre Brian Mølgaard Pedersen. Ja, tak for de venlige 50 øre. Ja, og vi har også i dag en gæst i studiet, som gerne vil fortælle os lidt om AM News. Og jeg spørger dig, Brian Christiansen, hvordan startede du AM News? Og med det? Jeg startede jo sådan set sammen med Dennis, ikke? Det er altid lidt god. Så vi ville lave en klub. Og så fik jeg samlet en hel masse aktive medlemmer sammen. Ja, og må vi høre, kan vi få navnene på disse såkaldte aktive medlemmer? Ja, så er der jo så Dennis, ikke? Og mig. Ja, og så er der også nogen, der ikke laver så meget. Og så er der jo en anden, der ikke laver så meget, som hedder Maja. Og så er der jo så en, der laver noget, Kasper. Og så var der også en Tim. Andet? jeg hedder far, ikke? Hej far. Tak. Ja, og så vil I gerne have lov til at spørge, hvordan står det med den finansielle finansiering? Udmærket indtil videre, så skylder vi ikke have andet end 2 millioner. Så det, Og må jeg spørge, hvem skylder de disse 2 millioner til? alle dem, som har lånt penge. Ja, der skal ikke nævnes nogen navn her. Okay, vi nævner ikke det mere. Men Jeg har ikke lavet noget, Kasper. Det var da ikke min skyld. Jeg skulle bruge pengene. For helvede. Hvordan skulle jeg klare mig uden printer og laserprinter og computer og sådan alt muligt? du glemmer 4.000. Ja, den var stående hjemme i kælderen. Okay, så går vi flere til andre spørgsmål. Må vi spørge, hvad farve har dine underbukser i dag? Hvide. Og så er der lidt blå på. Nej, vent lige lidt. Du vil også. Kan vi lige få zoomet ind her? Ja, der var lidt rødt. Var ellers andet sådan interessant? Hvornår vokser du? Det ved jeg egentlig ikke. Det kommer sådan an på. Jeg kan jo vokse lige nu, så kan jeg jo blive meget stor. Hvad du i til gengæld tilfældigvis ikke er. Ikke inden for fjernsyn kan der ske de mest mærkelige ting. For eksempel kom 10 ind på fjernsyn med Studiefanderne, de er ganske almindelige. Store. Meget store, ja. Og nu er jeg jo så lige igen for at kunne sætte sådan et chip. At han gerne skal virke mindre end mig. Altid. Det synes vi er en god idé. Ja, og så vil vi gerne spørge, hvem laver den lyskilde? Ikke mig. Okay, det tænkte vi nok. Ja, og endnu et spørgsmål. Hvordan gik det så til jeres sidste gameparty? Jeg har hørt, I havde et kom sammen med spillere og den slags spillere. Hvor mange dukkede op? Hvor mange havde du forventet dukket op? Og hvad skete der? Vi havde forventet en 20 mennesker, ikke? Der kom 16. Det var selvfølgelig også meget godt, ikke? Og vi fik 2 vinder ud af 5 konkurrencer. Brian Mølgaard Pedersen. Vores sponsor? Det er ikke mig. 50 øre. Ja, vores sponsor. Der er dernede af 50 øre, så nu skylder vi kun 1.999.000. Ja. Og 50 øre. Og 50 øre. Og men vi havde jo ikke så mange penge i overskud igen. Jeg mener, vi havde noget med 50 kroner eller sådan. Men vi regner med, at vi holder et nyt gameparty over på kolonien Philadelphia, en lille festsag. Hvornår sådan cirka? Ja, i slutningen af det her måned. Næste måned vil det være. Og hvor mange regner du så med, der kommer der og sådan? Ja, vi har en festsal med plads til 50 mennesker. Så vi må have lavet lidt reklame, og så lidt research
på, hvor mange der gider at komme. Og hvis vi sådan kan få minimum 35, så holder vi det. Minimum 35, jamen så må vi da håbe de 35 dukker op, for ellers så ville det være en skam, ikke? Så går AM News for lidt. Men jeg har også hørt, hvad med jeres avis? Er den blevet god eller dårlig, eller hvad er den? Ja, der er jo ikke lige så mange stavefejl, som der plejer at være, da jeg ikke laver så meget. Der er også noget med, at I engang har udgivet den på diskette. Ja, det har vi sådan tænkt os at gøre igen. Sådan, hvad vi kalder COPMAC. Forkortelse af computermagasin. Nej, hvor heldigt. Jeg koster. Cut, Ellie. Jeg sagde cut. Hvis jeg lige må få indført noget, ikke? Så kunne jeg tænke mig at udspørge Tim om et spørgsmål. Skylder du os ikke snart nogle tekster? Du må godt svare. Nej. Og Tim er desværre gået i koma, så nu bliver jeg nødt til at overtage det. Vi skifter over til AM News og slutter af i dag. Hvad med at fylde med AM News? Jeg Prøv at få den her på stop. Så den står stille. Så. Og vi byder nu velkommen til en tæt knyttet AM News. AM TV. Den er lidt søvnig. Den er sjov en gang imellem. Den er blå. Hvorfor? Dum. Den er bedækkende. Fylder lidt meget, når den ikke skal fylde så meget. Lidt hårdt slående. Lidt dækkende, som jeg har sagt en gang. Forkortelse for alt det, AM News. Nu vil vi høre Tims vise ord. Ja, faldt om hundehoveder. Hold kæft. Har Dennis nogle vise ord? New album. New album. Det vise ord for Dennis. Hvad kan det så betyde? Jo, Amiga Maniacs skal nu også til at lave en CD uden kopier, tak. Kom ind med dine kopier. Ja. Det vil sætte vise ord fra mig. Ja, det er godt. Kan vi sådan godt få lidt andet lyd? Det er lidt kedeligt. Så toren og så... No limit. No limit. Det er ikke no limit. No limit nummer 1. Hvad er så på play? Random play. Vi tager random play. De er ret computeriske. Men jeg synes, det er lidt kedeligt. Du hater den rigtig. Du kan bare sætte den på eteren, bare. Der. Nej, altså for ikke at blande mig, men jeg synes, det er sådan personligt jægt. Idioter, der ikke laver det. Jeg kan efter at blanke, hvis du siger det. Det er bare... Lige nok.